Nogle gange kan verden og livet føles virkelig overvældende. Derfor er det så vigtigt, at du behandler dig selv med venlighed, som du behandler din bedste ven, hvis han eller hun fordømmer eller tvivler på sig selv. Selvom vi alle har øjeblikke, hvor vi ikke er den bedste udgave, er det okay. Vi kan omfavne disse øjeblikke som en del af den menneskelige oplevelse. Til tider, hvor du ikke føler dig så selvsikker eller sikker på, hvad du nu skal gøre, er den bedste vej fremad at omfavne dig selv og vide, at du fortjener at have det godt med dig selv. Tag et øjeblik til at dykke ned i dig selv under overfladen. Husk dine unikke styrker eller øjeblikke, hvor du har været begejstret. Anerkend dine særheder og udfordringer. Denne selvbevidsthed lader dig anerkende alle dele af dig selv, selv de sære og vidunderlige ting, der gør dig til, ja, dig. Fejl? De er som små stop på vejen. Det er ikke verdens ende. I stedet for at se dem som fiaskoer, kan du se dem som en lille omvej eller endda muligheder. Muligheder for at lære noget og komme et skridt videre. Tag disse indblik som hjælp til fremtidige udfordringer. Husk, at storhed tager tid. Derfor skal du fejre hver eneste lille sejr på din rejse. Giv dig tid til ting, der giver dit sind, krop og sjæl et boost. Ræk ud til dine venner, gå en tur udenfor, gør noget, der giver dig glæde. Selvkærlighedsritualer opbygger din indre styrke og modstandskraft. De er dine hemmelige superkræfter til at håndtere livets uventede plot twists. Du kan gøre hvad som helst. Tro på det. Udstyret med selvbevidsthed, selvaccept og et bundsolidt fundament af selvkærlighed, er du nu klar og fuld af styrke til at takle livets labyrint. Husk altid, at du fortjener medfølelse, præcis som du er. Omfavn din unikke rejse, og vid, at din styrke og modstandskraft kan klare alt, hvad livet byder dig.